Danske Hans Jensen er udstationeret i Guatemala. Han vil gerne fremstå en god og dynamisk leder, der tager sig af den enkelte ansattes karriereudvikling. Efter et stykke tid i virksomheden meddeler Hans Jensen i personalebladet af Pedro Mio, der forfremmes, da han har gjort et godt stykke arbejde. Nå Pedro, jeg er så overrasket over, at du er fremme. Det er vældig pænt af dem at tænke så godt om mig, men Nå, så nu skal du gøre så besked. Det er kæmpe godt arbejde, du laver. jo tak, men uden José Ruiz, Mario Gomez og Jesus Blanco vil det ikke være muligt. Hvad mener du? De tre har jo ikke lavet noget. De kan ikke klare det så godt, som du har. Ja, jo, det har jeg hørt. Netop derfor kan jeg ikke acceptere forfremmelsen. Det er fordi, de har skældt Jesus Blanco ud foran alle. Og nu er det fordi, José Ruiz og Jesus Blanco er fætre, og Mario Gomez er svigersøn til Jesus Blanco. Det er Jesus Blanco og José Ruiz, der står for tur. Og bliver jeg forfremmet nu, så kan min søn ikke komme i José Blancos hjem med. Du vil opgive en frem på grund af det. Det er skørt. Du er den bedste egner, og de skal ikke bestemme over dit liv. Men José Blanco og José Ruiz har været med siden 1990. Jeg synes, det er unfair, ikke dem, der får forfremmelsen. Hverken José Ruiz eller Jesus Blanco har vist, at der skal til for at få stillingen. Men det har du. Men José Blanco og José Ruiz, de har været i firmaet siden 1990. Jeg synes, det er dem, der skal forfremmes. Jeg forstår ikke noget der. Du kan også smide det. Må Hans Jensen få Pedro Mio forfremmet?